Produktionskonceptet tager udgangspunkt i, at forbrugeren foretrækker produkter, der kan købes i mange forretninger og kan købes til lave priser. En effektiv produktion er derfor nødvendig. Et eksempel, det kunne fx være Carlsberg og Anton Berg. Det bliver lavet i en masseproduktion, og det anvender alle folk. Salgskonceptet. Markedsføring efter salgskonceptet har som mål at skabe overskud gennem stort salgsvolumen. Markedsføring tager en udgangspunkt i produkter, der er produceret. Derfor er det nødvendigt med en aggressiv reklame- og salgsindsats. Et eksempel kunne være Ryanair. Det er et godt eksempel på en virksomhed, der i dag benytter salgskonceptet i sin markedsføring. Lavprisflyselskabet reklamerer med lave billetpriser for at få solgt så mange flysæder som muligt. Klasselotteriet er et andet eksempel. De har 400.000 kunder, og 62% af salget foregår på nettet. Klasselotteriets markedsføring svarer til salgskonceptet. Markedsføringskonceptet. Markedsføring efter markedsføringskonceptet fokuserer på at skabe fortjeneste ved at tilgodese behov og ønsker. En sådan tankegang medfører blandt andet, at produktudviklingen skal tage udgangspunkt i kundernes behov og ønsker. Et eksempel kunne være virksomheden, en mekaniker, der forhandler Volvo-lastbiler for eksempel. Da det er kunderne, de gerne vil have. Et andet, det kunne for eksempel være Gillette, der er et af verdens største producent af skraber, da de anvender mange penge på at udvikle de bedste skraber. Og for at udvikle de bedste skraber er det jo selvfølgelig nødvendigt, at man skal kende sine kunder og deres ønsker. Det samfundsmæssige koncept. Ved det samfundsmæssige markedsføringskoncept forstås en markedsføring, der udover til udgangspunkt i kundernes aktuelle ønsker, samtidig må sørge for at tage hensyn til både kundernes og samfundets langsigtede interesser. Et eksempel. Danske Bank forsøger at markedsføre sig efter det samfundsmæssige koncept. Udover at tilbyde finansielle produkter, forsøger Danske Bank at forbedre miljøet. Danske Bank har som mål at blive CO2-neutral. Virksomheden vil begrænse sit forbrug af energi, både købe energibesparende, IT og kontorudstyr, bruge mindre papir og reducere antallet af forretningsrejser. En-til-en markedsføring. Ved en-til-en markedsføringskonceptet tilstræber virksomheden gennem et vedvarende samarbejde med kunden at tilbyde ydelser, der er tilpasset den enkelte kunde individuelle behov og ønsker. En-til-en markedsføring betegnes også som relationsmarkedsføring. Et eksempel, det kunne fx være Nike, da de har udviklet et specielt program, der hedder Nike ID, og med Nike ID kan kunderne tilpasse deres egen sko, altså, og selv designe dem, hvilken farve og så videre. Desuden har de fx lavet den feature, du kan få til din iPod, som du kan løbe med, som finder det bedst valgte musik til dig, hvilket også hjælper kunderne.